Så er vi her alle sammen. Næsten. Kun de interne. Ja, men godt. Velkommen her til vores laboratorie i Institut for Materialer og Produktion. Vi har forsøgt at sådan lave en tur her i eftermiddag, hvor vi kommer rundt i nogle forskellige hjørner af laboratoriet og får set nogle forskellige elementer af sådan et cirkulært produktionssystem. Og vi starter her ved den her platform, som jeg nævnte herinde. Altså, vi har forsøgt at bygge Industri 4.0 for små 10 år siden, fordi vi ikke rigtig vidste, hvad det var for en størrelse. Så ideen var, at vi skulle prøve at bygge den, og så få nogle erfaringer med, hvordan man kan arbejde operationelt med værktøjerne fra Industri 4.0, og få noget ud af det i forhold til udvikling af virksomheder og udvikling af teknologi osv. Og det er der kommet rigtig, rigtig meget spændende ud af. Og den seneste version eller overbygning på det her, jamen det er Swarm Robotics, hvor man egentlig gerne vil af med alle samlebåndene i produktionen, gerne vil have forskellige komponenter til at bevæge sig rundt i produktionsmiljø, hvor der gøres forskellige ting ved det. Og det har vi flere forskellige illustrationer af kørende her i laboratoriet, og har et ret stort projekt kørende omkring det i øjeblikket. Det er sådan et projekt, som også rækker ud til andre institutter her på universitetet, så vi har vores elektronikfolk med på projektet, og de har bygget sådan en 5G-installation på toppen af vores laboratorie, hvor de bruger laboratoriet til at lave en realistisk illustration af, hvordan 5G egentlig vil fungere i et produktionssetup. Så de bruger os som deres laboratorie, mens vi så samarbejder med dem omkring at skabe fremtidens produktionssystem. Og det er der som sagt kommet rigtig meget ud af. Og det, som vi tænker, vi kan gøre nu, jamen det er egentlig at gøre det samme med den cirkulære økonomi. For at komme i gang med den cirkulære økonomi, jamen så er der rigtig mange ting i det her, der stadigvæk fungerer rigtig godt for os. Det er jo et gennemdigitaliseret setup. Så det her med at have transparens og styr på vores data og så videre, jamen det er et grundlag for det setup, som vi har her nu. Men det, som vi mangler i forhold til videreudbyggelse af det her setup, det er, at vi får materialer med ind over, så vi får vores materialeflow, vores materialeprocessering, sådan at vi også kan begynde at bruge genanvendt indhold og egentlig kan lave hele det her cirkulære system, hvor vi får produceret nogle produkter effektivt, gennemdigitaliseret osv., får sendt dem ud på markedet, får monitoreret produkterne, får trukket data tilbage, som vi bruger til servicering af vores produkter osv., til at vi et eller andet tidspunkt, når produkterne er udtjent, så laver take-back-ordninger og tager produkterne tilbage, skiller dem ad og genbruger eller genanvender de komponenter eller materialer og sørger for, at de så bliver kalibreret med det produktionssetup, som vi har, så de kan komme ud i nye applikationer ude på markedet. Det tror vi rigtig meget på, at det system, det er vi nødt til at bygge. Så det kommer vi til at arbejde med over de næste par år her. Så det er sådan vores vision for det her. Vi har jo allerede elementer af det kørende. Og man kan sige, at Thomas her har et af de elementer, fordi Thomas har arbejdet med rekonfigurerbar produktion i mange år. Og jeg vil egentlig sende bolden videre til dig, nu glemte jeg at tage den der bold med, jeg skulle have haft med. Beklager, Thomas. Vi lader som om den er der. Tak. Tak. Som Brian siger, så er en af de ting, jeg arbejder med her på Instituttet, det er udvikling af produktionssystemet. Og gennem de sidste 3 år, der har vi kørt et projekt, som er finansieret af Industriens Fond, der hedder Rekon, udvikling af rekonfigurerbar produktion, hvor vi arbejder med at gøre danske virksomheder i stand til at blive mere konkurrencedygtige og mere omstillingsparate ved at udnytte modularitet i produktionen og udnytte det, vi kalder rekonfigurerbarhed. Og med rekonfigurerbar, rekonfigurere for at introducere nye produkter, eller hvis man har en ny situation i forhold til det leverandørsituationen, eller i forhold til det mix af produkter, man skal producere.
Så det, der sker i et rekonfigureret produktionssystem, det er, at man kan omstille produktionen ved at tage et modul ud og sætte et nyt modul ind, der har en ny funktion, eller tilføje nye moduler, hvis man har behov for mere kapacitet til en flaskehals. Så på den måde bliver man sige, et rekonfigureret produktionssystem bliver et mere et levende system, som kan omstille sig igennem sin livscyklus. Så lidt ligesom legoklodser. Hvis vi ser vores system herovre, I må gerne gå lidt tættere på her, så kan I se, at vores system herovre, det er bygget op af nogle moduler. Så hver af de kasser, I kan se her, det er faktisk en kasse, som har noget basisfunktionalitet, så der sidder mikrocontroller, der sidder transportbånd og noget lufttryk i. Så hvis det skal rekonfigureres, hvis vores system skal lave noget andet, så tager vi en af kasserne ud og sætter en anden kasse ind, og så har den en ny funktion eller en ny kapacitet. Så det fordelen er ved at rekonfigurere produktion, jamen det er, at vi kan udnytte vores eksisterende udstyr, så vi kan genbruge ting. Vi får en agilitet, der gør, at vi kan få en hurtigere time to market, og vi kan få op nogle lavere investeringer, når vi skal introducere nye produkter. Og det giver os noget resiliens. Så hvis der har en ny leverandørsituation, og skal indkøre nogle nye komponenter for eksempel, så kan vi gøre det meget hurtigere, hvis vi har bygget den her fleksibilitet ind i systemet. Rekonfigurerbarhed har jo tidligere været drevet meget af sådan en produktivitetstankegang, med at vi skal være mere effektive og have lavere omkostninger. Men vi kan se mange af de elementer, der indgår i rekonfigurerbar produktion omkring modularisering for eksempel, jamen det spiller rigtig godt ind i bæredygtighedsagendaen. Mere specifikt, hvis vi skal til at lave cirkulær økonomi. For det er lidt sådan, at vi tror meget på, at når vi skal arbejde cirkulær, have en cirkulær produktion, jamen så bliver vi nødt til at have det som en gradvis omstilling, fordi vi kan ikke gøre det sådan fra den ene dag til den anden. Som det også blev sagt tidligere. Så man kan sige, ved at lave et system, der er modulært, som kan omstilles over tid, så kan vi lave et system, der i dag kan producere nye produkter, men efterhånden, som vi får produkter tilbage fra markedet, når vi arbejder cirkulært, så kan vi lige så stille omstille vores produktion til at lave de-manufacturing, altså skille produkterne ad, kvalificere vores komponenter og vores moduler, og dem indgå i produktionen af nye produkter. Så lidt på spidsen, så kan vi lave et produktionssystem i dag med en investering, og så for den investering kan vi blive cirkulær over tid. Og det er sådan en modsætning til at tænke det som to forskellige ting. Vi har et system til at producere nye produkter, og et helt andet system til at håndtere vores produkter, der kommer tilbage fra markedet. Derudover, så en af udfordringerne, det tror jeg også blev nævnt tidligere, i forhold til cirkulær produktion, det er, at de produkter, vi får tilbage fra markedet, dem ved vi ikke nødvendigvis alting om, så de kan være meget varierede. De kan være varierede i materialerne, hvor meget de slidt, og hvad for en konfiguration de er i. Og det skal vi også kunne håndtere, så det kræver også noget fleksibilitet. En fleksibilitet, som den her rekonfigurerbare produktion understøtter. Og dertil kan man sige, i forhold til sådan generel bæredygtighed, ikke kun cirkulær produktion, så hele tankegangen, hele grundtankegangen bag rekonfigurerbar produktion er modularitet, så vi kan genbruge ting over tid. Så det betyder også, at hele, vi har ikke helt samme brug og smid væk kultur i industrien, som man har i det private hjem. Men stadigvæk, så fremmer rekonfigurerbarhed, modularitet i produktionen, det at vi kan genbruge produktionsudstyr frem for at kassere og investere i nyt udstyr. Derudover, så har vi nogle andre muligheder i forhold til at bruge data, når vi snakker et system som det her. Det relaterer sig ikke direkte til vores rekonfigurerbarhed, men måske mere det, at det her det er det, vi kalder sådan et cyber-physical system. Vi har nogle helt andre muligheder for at logge data omkring vores produktion og logge data omkring vores produkter. Når vi producerer et produkt på et system som det her, så har vi logget vores produktionsdata, vi har logget vores produktdata, så når produktet kommer tilbage fra markedet på et tidspunkt, så har vi mere viden om, hvordan er det produceret, hvad nogle materialer indgår i det, og hvordan kan vi genanvende komponenter og moduler. Så som Brian sagde, så har vi jo de sidste 10 år, så har vi haft meget den her digitaliseringsagenda og Industri 4.0. Men i og med, at vi skifter vores fokus nu til at se mere på cirkulær økonomi, jamen så har vi jo selvfølgelig også nogle tanker om, hvordan kunne vi sådan konkret ombygge det her system til at illustrere nogle af de ting og også gøre nogle erfaringer og lære noget om, hvad udfordringen er. Så det vi sådan mere konkret tænker, det er at udbygge det her system med nogle stationer, hvor vi har noget take-back med nogle imiterede gamle produkter, der kommer tilbage, som vi så kan skille ad og kvalificere og lade det materialeflow indgå i produktionen af vores produkter her.
Det vi også kan lære noget om, det er, hvordan vi kan udnytte de data, der bliver lavet i produktionsprocessen, så når vi får produkterne tilbage og har en digital tvilling, hvor vi medvirker om vores produkter, når vi får dem tilbage. Så det var sådan set det helt korte pitch på, hvordan vi tror på, at rekonfigurerbar produktion kan, og modularisering kan bidrage til omstilling, til bæredygtig produktion, mere specifikt til cirkulær produktion. Og som bonus kan jeg sige, vi har kørt nogle pilotprojekter af vores Recon-projekt, hvor vi blandt andet havde Vestas med, hvor igennem rekonfigurering, så kunne vi faktisk reducere vores logistik så meget og reducere transporten af vindmølledele rundt omkring i verden, så de faktisk kunne i en 5-årig periode kunne spare 100 millioner euro. Hvis man omregner det til CO2-emissioner, fordi det er skibe og lastbiler, der kører rundt, så bliver det faktisk også en del. Så der er rigtig mange spin-off-effekter af, når vi arbejder modulært og rekonfigurerbart, som hjælper den bæredygtighedsdagsorden, kan man sige. Er der nogen, der har et kort spørgsmål, så kan vi nå det nu, ellers så kan vi jo klare det bagefter. Det er ikke tilfældet. Så vil jeg sige, at det er jo desværre sådan, som i så mange andre sammenhænge, at der findes jo ikke nogen universel løsning, der virker på alle virksomheder. Så alle virksomheder er forskellige, alle produkter er forskellige, så derfor er det vi kan se rekonfigurerbar produktion mest relevant i forhold til det vi kalder remanufacturing, altså hvor vi tager produkter tilbage og bruger komponenterne til at lave nye produkter af. Nogle produkter, der skal vi lave recycling af materialerne, mekanisk recycling, men det har vi jo heldigvis også en masse dygtige folk, der arbejder med. Så det er blandt andet noget af det, som Jesper arbejder med. Så jeg tror, jeg vil sende bolden videre til Jesper, der står nede bagved, som vil fortælle om recycling. Præstationen heroppe i det her rum, det vil være Lars Rosgaard, der står herovre. Ja, tak for det, Jesper. Jeg hedder Lars, og jeg er lektor her på instituttet og arbejder med plast og med genanvendelse af plast. Og det vi egentlig gør herinde, det er vores plastprocesseringslaboratorium. Men det vi egentlig også har lavet herinde, det er sådan et modelsystem af, hvordan kan man mekanisk genanvende plast. Så hvis man for eksempel besøger Ove Vestergaard Lars, så har de det her i væsentligt større format, men så har vi det her i lidt mindre format, hvor vi egentlig kan prøve at arbejde med forskellige problematikker her. Hvis man prøver at kigge på den mekaniske genanvendelsesproces, så består den sådan egentlig hovedsageligt i fire dele. Så vi har enten et udtjent produkt, det kan også være spild fra en fremstillingsproces, vi har heroppe, som vi neddeler ved hjælp af en shredder, som det her, og får så noget neddelt materiale, som det her. Det tilfører vi så til en ekstruder, så hvis I kigger lige rundt om hjørnet derovre, så kan I se, der står en ekstruder hen i hjørnet derinde. Den er meget, meget lille i forhold til, hvis I for eksempel kommer på Lego eller ned til Ove Vestergaard Larsen. Men igen, det er et modelsystem, vi kigger på her. Det vi får ud af en ekstruder, det er en fiber, eller noget som det her, som så bliver yderligere neddelt igen via sådan en pelletslicer, som også står derovre, og så får vi egentlig noget granulat, som vi har her. Og det her granulat, det er jo så råvaremateriale til, når vi skal lave nye produkter. Og i det her tilfælde her, der har vi en lille bitte plastbrøllestykmaskine, som står der. Vi har en større nede i vores produktionshal hernede. Men ved hjælp af alt det udstyr hernede, der kan vi sådan set egentlig komme igennem de her fire trin, vi har. Så kan vi arbejde med de udfordringer, vi har i mekanisk genanvendelse. For I kan også godt se, at der er et yderligere trin herude, og det er tilsætningen af additiver. Fordi rigtig mange gange, når man får plastprodukter ind her og kører den her cirkel en gang, så kan det godt være, at det materiale, vi får tilbage, det rent faktisk har de samme egenskaber som det jomfruelige materiale. Kører vi den en gang til, så begynder man egentlig godt at kunne se forskel. Kører vi den en gang mere, så begynder vi at få ringere og ringere egenskaber. Og der kommer de additiver herover i. Så vi kan tilsætte krydslinker, vi kan tilsætte andre additiver, og så kan vi egentlig prøve at genskabe noget af de jomfruelige materialers egenskaber her igennem. Vi kan også vælge at tilsætte jomfruelige materiale. Det viser sig rent faktisk, at mange gange, hvis man tilsætter f.eks. 30% genanvendt materiale og så 70% nyt materiale, jamen så har man faktisk de samme egenskaber, som det jomfruelige materiale har. Så det bonger selvfølgelig ikke lige så meget på genanvendelse og CO2-emissionsskala, men det er da i hvert fald en start. Noget af det, vi også arbejder med herinde, det er kontaminering. Fordi rigtig mange af de produkter, vi har i dag, der er en blanding af forskellige typer plast.
Og for eksempel, man kan tage et produkt som bleer, hvis vi gerne vil gå hen og genanvende det, så er det, består det rent faktisk af en blanding af polyethylen og polypropylen. Som de her fiber, en ble, den egentlig består af, det er egentlig en blanding af de her to polymerer. Hvis vi gerne vil genbruge det materiale herover, jamen så bliver vi sådan set nødt til med, at vi har to typer plast her, som ikke er blandbare. Og derfor får de egentlig nogle ringe mekaniske egenskaber. Der kan vores additiver igen gå ind og hjælpe os i og gøre for, at de bliver kompatibiliseret. Og vi får et produkt eller et materiale, som i hvert fald har nogle egenskaber, vi kan arbejde med. Det var det omkring mekanisk genanvendelse. Så har jeg lovet dem, mine kolleger, som arbejder med kemisk genanvendelse, lige at sige noget omkring det farlige kemi. Kemisk genanvendelse. Det vi fokuserer på over med mekanisk genanvendelse, det er de plasttyper, hvor vi har muligheden for egentlig at smelte plasten. Men hvis vi fx tager ud på Siemens Gamesa, så har vi en vindmøllevinge, som består af hærdeplast. Der har vi ikke den her mulighed for egentlig at smelte plasten. Så en anden mulighed, det er en kemisk genanvendelse. Og i kemisk genanvendelse, der har man sin plast, sin hærdeplast, som man så varmer op under højt tryk, og så tilsætter man et diffusionsmiddel, som egentlig kan gå ind og begynde at opløse spændingerne i det her materiale. Det kan være sådan noget så simpelt som vand. Det kan være acetone. Det er egentlig ikke, det er relativt ugiftige stoffer, man arbejder med her. Men vi arbejder under relativt højt tryk og under relativt høj temperatur. Altså 200 grader, 300 bar snakker vi om. Og så over tid, så får man sådan en form for, hvad skal vi kalde det, olie ud. Med en stor variation af kædelængder og sådan nogle ting på vores polymerer. Den kan så oprenses. Og så kan man egentlig komme ud og så få grundstofferne til, eller grundpillerne til vores polymerer. Så kan man bygge nye polymerer op, nye plasttyper op, der sidder på det. Jeg tror, det var det, jeg havde sådan lige at sige her. Så skal I vist videre. Jeg hedder Christian, og jeg er lektor i fermenterings- og bioprocesteknologi. Og jeg er koordinator af en Horizon 20 EU-projekt, som handler om plast bioupcycling. Og jeg prøver lige at forklare, hvad det handler om, altså hvad det drejer sig om. Måske hvis I er nysgerrige, hvorfor har vi brug for bioteknologi for at løse plastproblemet, så har jeg prøvet at give sådan en lille slide, som viser lige nu, hvor meget plast vi har produceret, og det er sådan en eksponentiel vækstfase, som viser, at til næste 20 år, så har vi sandsynligvis 4-dobling plastproduktion. Og hvis vi kigger, hvor meget vi genbruger, så er det omkring 14% i hele verden, så vi er ikke så dygtige til det endnu. Og det er, fordi der er mange plastfraktioner, som er faktisk ret vanskelige. De er ikke så rent. Vi har mixed plastic waste, vi har multilayer. Og så kunne det være måske en fordel, at det her nogle enzymer eller som nogle bioteknologier, som er meget modrettet, som kan fjerne en polymer ad gang, uden at vi har brug for sorteringsprocedur. En forslag, vi har, er, at vi prøver faktisk at integrere at arbejde lidt mere på tværs og integrere forskellige teknologier. Så der er nogle plasttyper, som er meget rent, og så virker som mekanisk genanvendelse rigtig, rigtig fint. Og så er det nogle nye teknologier, for eksempel kemisk genanvendelse. Men så er der stadigvæk nogle restfraktioner, som er meget beskidt, som man ikke rigtig kan håndtere med de kemiske teknologier. Og hvis vi nu integrerer de forskellige, og tager de forskellige fraktioner og integrerer de forskellige teknologier, så har vi måske mulighed at øge lidt den 14% af genbrug, som vi har lige nu. Hvis I kigger på de posters her, så kan I se på den højre side lidt konceptet af vores EU-projekt, hvor vi starter med sådan nogle post-consumer mixed plastic waste, som lige nu ikke er genbrugt, den bliver bare forbrændt faktisk. Og vi prøver at udvikle nye bioteknologier, vi udvikler nye enzymer eller mikrobielle konsortier, som kan fjerne nogle af, altså modrettet nedbryde nogle af de polymertyper. Og så får vi så en suppe af forskellige polymertyper, det kan vi oprense og genbruge, altså til den samme polymer for eksempel, eller vores anbefaling vil faktisk være at integrere med nye biobaseret grøn kemi, nye building blocks, så at vi kan få mere plastmateriale ud af det, fordi vi har sagt, at vi forventer en 4-dobling faktisk af produktionen af plast i de næste 20 år. Så det bliver lidt mere grøn, og også nemmere at genbruge i fremtiden. Så vores måde er at skalere den proces op til 1500 liter reaktoren, og hvis det lykkes, så har vi gode chancer på at skalere det endnu højere op.
En af de ting, vi kigger på, det kan I se her på den venstre poster, det er en integration af kemiske genanvendelse og biokemiske genanvendelse. Så hvis I kigger på for eksempel på pyrolyse, som virker rigtig fint, men for eksempel med polyolefiner, så er det stadigvæk en restfraktion, som er en polyester wax, for eksempel. Og hvad laver vi så med dem her? Det kunne være faktisk en god substrat for mikrobielle stammer at vokse på, og omdanne den enten til single-celled proteiner, for eksempel, eller til nye grøn kemi, som vi kan bruge for nye materialer. Og det er lidt det, vi arbejder lige nu, og prøver altså at arbejde så meget som muligt på tværs og integrere de forskellige teknologier. Så vi siger ikke, at enzymer vil løse alle plastproblemer, som vi har, men jeg vil gerne vise at en eksempel i Frankrig lige nu. Det er en industri, som hedder Carbios, og de har den første i verden platform. De er lige i gang med at bygge op en fabrik, faktisk, som kan nedbryde plast, PET-flasken for eksempel, inden for 10 timer, fuldstændig med enzymer. Og det er faktisk første gang, at det lykkes på så korte bane at gøre det. Så jeg vil gerne vise jer nogle små eksempler af det, vi laver i laboratoriet. Det er selvfølgelig små skaler nu, men vi har partner, som skal levere det op til de 1500 liter. Så har vi en PhD-studerende, Pasanam, og en postdoc i Vente. Pasanam, hun arbejder med bakterielle stammer, så hun vil kort fortælle på engelsk, hvad hun laver. Og så fortsætter vi Vente med den, han laver med de enzymer. Okay, we'll continue in English. Pasanam and Vidan have been here actually only for a year, more or less, so it's a bit too short to be fluent in Danish. Even for those who have been a bit longer, it's still a challenge. Sorry for that. Please, Pasanam, would you just briefly explain what you're doing at the lab? Yeah, so this is the first part of our research, that we are trying to find new bacteria that can degrade different types of the plastic. And our ultimate aim is to deal with the mixed plastic waste, so the real stream from our municipalities. And if you can see from this plate, we are finding some bacteria that can grow on microplastic. This is the colony of the bacteria, and we just give them microplastic and they still can grow. So that's kind of tell that these bacteria can degrade plastic. Yeah. So another aspect of our research is enzymatic degradation of PET and convert it to monomers, and then again use monomers to again create new plastics. So we have some one of the enzymes which we put in with the PET plastic and then degrade it completely. So we have an enzyme which can degrade it in 3 days completely. So we are achieving like 100% depolymerization. You can see it in different time intervals. And we are again scaling up the enzymes to produce it in a larger quantity and to recycle more of the PET. Do you want to explain the wax maybe? Yes, and this, as was Christiano was mentioned before, that we are trying to couple the thermal and biological process together. So first we use pyrolysis to burn the plastic, and we get the waste from the pyrolysis process, which we call pyrolysis wax. So this is how it looks like when you emulsify it with the microbial media, and then after we incubate it with the bacteria, the wax kind of disappear, but the turbidity that you are seeing is the bacterial cells. So now we can grow bacteria from plastic waste. Yes. Any questions? Of course, this is what we're doing. We're optimizing processes in the lab scale. And when we have good enzymes or the right strains, then we transfer them to our partners. We have different partners. Leibniz Institute in Germany, HKI, and BioBase Europilot plant in Ghent, who are stepwise scaling up. So they do the tech transfer. They're starting to produce
the enzymes in larger scales, and then when that works, we'll scale it up in Ghent to 1,500 liters. So we're not doing all the things here. We don't have the capacity to scale up the things, but we can develop the technology, optimize the processes, and then do the tech transfer to our partners. And then once they have completely depolymerized the plastic, they will reuse it. We have, for instance, the Polymer Center in DTU, where they do eco-designing, so they design for increased recyclability, so they make new polymers that are more bio-based and that are easier recyclable. And this is what we call bio-upcycling. So now you have seen a little bit of our activities in the Smart Lab and upstairs, where you can see how we can take old plastics and compound it, make new plastics out of it. So why is this not state of the art in all companies? Why are not every each of you company doing this? The answer is quite simple. So if you take a company, what do you do? You make a product. This product should live up to the requirements that you have, and your future, your risk, your life depends on that this product do not fail. So if Grundfos makes a pump, they have to guarantee that this pump house do not leak, that it's working for at least 10, 20 years at the customer site. Otherwise, there'll be no Grundfos. The same for Luxter. If they sell district heating pipes, they have to have a lifetime of 50 years. And if you take some recycled material back home, you get actually a new material. Polymers are living materials. They age. They are macromolecules like spaghettis, and as time passes, chains are cut and additives that are in the polymer are removed from the polymer. So it changes properties. So when you take a recycled polymer back into your production, you have something that is an unknown factor. Furthermore, how can you source these polymers? You can have a take back. So for every pump house you send out into the world, you take an old pump house back and disassemble it. Or you can try to forest your materials, find where can I find this Pfeifferfelden Island today? Can I find 2 ton from, or 50 ton from this company one day and 50 ton from another company another day? But these two materials are dissimilar. They are not the same. How many data do you need to qualify a material? You need stiffness, tensile strength, fatigue, chemical resistance, degree of crystallinity, rheological behavior in your production equipment, shrinkage. All these tests takes forever to produce. So what we are doing here in this lab and in many of the projects with partner companies, that is to try to qualify materials, to validate them so we can trust them for up to 50 years. So how can we do that smart? Well, first of all, we need to recognize that when we have a recycled materials platform, we need more robust production processes and more robust design. But we also need very smart methods to validate the materials that we get into our feed supply chain. And this is what we can do in here. Here we have some testing equipment where we can test a number of processes, not all of them. We'll see more a little bit later, but at least some very smart methods. So let's go inside. Yes. And in here we have a lot of instruments. Many of these instruments are extremely fun to work with if you're a nerd like me. And unfortunately, they're also a little bit complicated, so it's difficult to explain all the potential of these materials. But essentially what it is thermal and mechanical testing of material. And mechanical testing, that is in all stages. It could be a liquid that you can test mechanically, then we call it rheology. But the liquid can become thicker and thicker. Imagine a chewing gum. If you take it out on a cold day, it becomes very hard and eventually it's a solid.
So when we work with polymers, sometimes they are solid-like, sometimes they are liquid-like. So they are both liquid and a solid on the same time. We call that viscoelastic. And here we have the opportunity to test any kind of stiffness and strength from water in one end to steel in the other end. And we can do that at a number of different temperatures. And we can also test thermal properties, like these machines you see here are what you call differential scanning calorimetry. So we can see how much heat do we put into a material to heat it up 1 degree. We can modulate it, get heat capacity, conductivity. And by, for instance, looking at how much heat does a polymer take to melt, we can use this information to see, do we have any crosslinks between our spaghetti chains? Have our spaghetti chains been cut? Because then this behavior would change. Over on the other end, we have some rheometers, are they called? So this is where we can test different liquids and polymers in a solid state or liquid state. We use it for all kind of things. Cristiano samples that are biodegraded, when they have been subjected to biodegradation, we can take them in here and actually we can measure by rheometry the molecular weight distribution and see how many chains have these bacteria eaten. Do we have a shortening of the chains or what do we have? We can also use it to develop new batteries and fuel cells. We have a collaboration with Edinburgh University School of Astronomy at the moment, where we can take a liquid with nanoparticles, and if we destroy the structure and stop the experiment, these small nanoparticles will aggregate in one structure. If we do it slowly, go slowly down in speed, we get a totally different structure. What this research means is, for instance, that a battery can be 10 times better conductive if you produce it the right way. And this kind of research is what we can do on these instruments. So they are extremely cool, and many of you might use some of the data already in your production, like melt flow index. I think most of you who process polymers will know this parameter, but that's just one per mil of what we can do in this lab. So I think that was it. Any questions? Yes, but for the plastic, that I can lave en milliard Jeg tænkte, den italienske professor talte dansk, men den danske slår i engelsk. Det er også meget passende. Men man kan jo lave rigtig mange test, og det vil man også være interesseret i som virksomhed, for at være helt sikker på, at det genanvendte materiale, man får ind i sin produktion, kan leve op til de krav, man har. Ja, men du leder jo også lidt efter testen. Vi leder efter testen, men den findes nok ikke, men vi håber da, at vi netop kan finde de tests, som siger allermest lige præcis om det materiale, som den pågældende virksomhed anvender, sådan man er fri for at skulle ud og lave nogle meget dyre og meget tidskrævende test. Noget vi også forfølger, det er at kunne lave modeller, så levetidsmodeller, så kan vi på baggrund af korttidstest lave nogle modeller, hvor vi kan forudsige, om for eksempel fjernvarmerør vil holde 50 år eller ej. Så det er også et stort fokusområde. Fordi i den sidste ende, så vil succesen for genanvendelse af materialer afhænge af, at vi kan stole på den ude i vores produkter. Vores produkter må ikke fejle. Og det er ligesom kernen i vores filosofi. Ja. Men også niveauet af genanvendt indhold. Ja. Altså Lars ovenpå talte om 30%. Ja. De fleste virksomheder vil nok acceptere 10% som udgangspunkt af genanvendt indhold. Ikke? Men skal vi den cirkulære økonomi, jamen så skal vi jo op på et niveau, hvor det bliver en markedsløsning på linje med virgint materiale. Så der taler vi jo måske 50% eller 60% eller hvad det kan blive. Og det
begynder at blive krav ude i Europa, når man skal levere varer, at der er et vist genanvendt indhold i produkterne. Så hvis man kigger lidt, bare lidt frem i tiden, så risikerer man, at man ikke kan sælge sine varer, sine produkter på markeder, hvis ikke man har genanvendt content på op til 50-55%. For vindmøllevinger mener jeg allerede i Frankrig, at det er et krav, at 55% skal kunne genanvendes. Så. Er der nogen teoretisk grænse? Det er det i princippet overhovedet ikke, fordi alt kan genanvendes. Jeg ser på jeg ser på det som et rumskib. Vi er på vej til Mars, og vi har et lukket system. Hvor meget kulstof har vi brug for? Vi har brug for det, der er i vores rumskib. Men på et eller andet tidspunkt, så vil vi gerne have en ny iPhone. Så vi skal transformere det gamle kulstof til nyt kulstof, vi kan bruge i en ny iPhone. Og der er ingen begrænsning, fordi vi kan lave, vi kan, det var dig, der sagde, refurbish, reuse, men recycling er så også en måde. Og der er noget, der ligger lige til højre ben, som vi kan recycle. Det er de materialer, der kommer til pas store mængder, som vi kender, og som har en vis kvalitet. Og så har vi måske alt det der post-consumer waste, som har en lav kvalitet. Men der har vi jo så netop Christiano med biologiske nedbrydning og genanvendelse. Vi har Lars' processer med de kemiske genanvendelser. Og det er jo også genanvendt. Det kræver bare lidt mere energi. Så for at gøre det så bæredygtigt som muligt, så skal vi bevare materialerne på det højst mulige niveau, værdimæssigt, så længe som muligt. Kjeld Pedersen, jeg kommer fra instituttet her, men kommer egentlig fra fysik. En lille satellit, der ligger her et stykke over. Og det er meget med karakterisering af materialer, som jeg har beskæftiget mig med og skal fortælle jer lidt om her. Og så vil jeg koncentrere mig lidt om at bruge fotoner til det. Det vil altså sige, det er lys, som man kan prøve at bruge til det. Det har den fordel, og det kan man gøre lidt på afstand. Så det er sådan noget remote, man kan komme ind. Det beskader ikke materialerne ret meget. Det er let at sætte på en robot. Og der er mange, der gør det, både i produktionsdelen, og det kan man ikke her. Hvor for eksempel i svejseprocesser og andre produktionsprocesser kan man have en online karakterisering af, hvad der sker undervejs. Og så kan det være take-back-delen, altså, eller hvad hedder det, affaldssortering, at man kaster sig over og prøver på at karakterisere, så man finder ud af, hvad det er, man får tilbage. Og jeg prøver at lave sådan et skema med nogle af de der teknikker, der er. Der er noget inden for rød spektroskopi og rammespektroskopi. Det er noget med at se på vibrationsmåde, og hvis man vil have et spektrum, så kan man se fra F10-instrumentet her. En masse græs på skærmen, men som altså er modes fra vibrationer i sådan nogle molekyler, der er der. Vi har noteret spektroskopi, jeg vil lige sige lidt mere om det, og noget med noget breakdown spektroskopi, med noget laser, som jeg også lige vil nævne ganske kort. Så kunne man have noget med røntgen. Vi har også noget røntgen, der sidder noget på elektronmikroskopet lige bagved her. Men det er bare et lille udsnit af nogle af de ting, der er her, som vi har her, og der findes mange forskellige teknikker rundt omkring. Det der breakdown spektroskopi, bare sådan lige et eksempel på noget, som vi har leget med. Man kan tage en laserpuls, sætte den ind på materialet, fokusere sådan, så man faktisk river atomerne løs. Og de henfalder, og så udsender de et spektrum. Man skal så lade være med at tage det lige i starten, men måske vente et mikrosekund, fordi så er det fra gassen, luften omkring, forsvundet. Og så får man egentlig et fingeraftryk af, hvad er det for et materiale, man er fat i. Det kan virke på stort set hvad som helst, på et metal eller en polymer. Vi har haft et projekt, vi kørte med nogle studerende, som vi satte os for at se på polymer på plastmaterialer. Og vi havde egentlig som udgangspunkt, vi skulle gøre det for hospitalsbranchen, som de skal sortere deres materialer, og det er et problem, de vil gerne have. Vi tilbød dem, vi kan sikkert bare putte dem i kasse, så skal vi nok sætte en robot op, der gør det der bagefter. Vi fandt egentlig ud af, at vi kunne godt skille de her forskellige materialer ad. Problemet var bare, at de materialer, man leverer til hospitalsbranchen, det er en pæn blanding af alle mulige ting, så der er sådan set ikke en stor mening i at sortere dem. Det er lige så godt bare at granulere. Så før de begynder for alvor og producenterne at gøre et eller andet, sådan set det er værd at sortere, så er der ikke så meget ved det. Men vi kan godt gøre det med de teknikker, vi har. Lige hurtigt, det tager et par mikrosekunder at finde ud af, hvad det er, så forestiller jeg en robot, der kommer og tager tingene, mens den har fået fat i den, så finder den ud af, hvad det er, så ved den, hvilken kasse den skal kylde det der i.
Så har vi en anden teknik, som er lidt speciel nu til at have spektroskopi. Det er alt sammen noget med forskellige bølgelængder af det lys. Og til at have, så er vi jo oppe i bølgelængde, for nu er det en mikrometer. Der er vi opnået en millimeter, der er vi i en mikrometerområde der, med det andet der er vi i nanometerområde. Terahertz det har den fordel, det går igennem det meste. Det går ikke igennem metaller, og det går ikke igennem vand. Men det kan gå igennem pakningen, som man har udenom et eller andet. Det kan gå igennem jorden, så man kan se sprængstoffer, der ligger et eller andet sted dernede. Og det kan bruges til at karakterisere, hvordan polymerer ældes. Og der er nogle projekter her også for grund for, så man kan finde ud af, som funktion af, hvad det har været udsat for, hvordan er de polymerkæder, der er der i el. Så når man tager tilbage, så ved man et eller andet om, hvor langt er det i processen, og hvad skal granuleres, og hvad skal genbruges, og hvad skal bare brændes. Og som det er i dag, jamen så hvis man ikke er sikker på, at det kan bruges, så brænder man det. Så kunne man nu løfte det der meget, meget længere, sådan så værdien af det, man tager tilbage, kom meget, meget længere frem. Så det var bare sådan et par eksempler på nogle af de der ting, vi laver. Der står et elektronmikroskop bagved, og det var bare for at vise et billede. Der er man så en rummelig opløsning på 100 nanometer er scalebare der, ikke? Og så vi kan sagtens se et par nanometer i størrelse. Men vi kan også finde ud af, hvad det er, for der sidder for eksempel sådan en detektor på siden, så vi kan se, hvad med røntgen, hvad er det egentlig for nogle atomer, vi ser på. Så vi har et bredt spektrum, som er et vigtigt element i hele den her proces, produktionsprocesser, at vi også går ind og kobler det sammen med alt materialeudvikling og finder ud af, hvordan bruger vi så det materiale, der kommer tilbage. Vi skal vide, hvad det er, vi skal også vide, hvordan skal vi så lave vores konstruktionsprocesser efterfølgende. Så det bliver til en stor sammenhængende kæde. Tak. Altså, vi ved jo, at vores affaldssystem i dag indeholder en masse værdifulde ressourcer, altså for eksempel PET, som jo er en værdifuld ressource, og som markedsprisen for genanvendt PET er højere end for den vagine, men som i dag bliver brændt af, fordi man ikke får det udsorteret. Ja. Og der er masser af teknikker, som kan gøre det, og de bliver hurtigere og hurtigere. Også fordi det har jo, hvis nu vi skal bruge den der, kunne godt bruge del tid på at finde ud af præcis, hvad det er for at tage sådan et spektrum. Der er nogle processer, hvor vi kunne gøre det meget, meget hurtigt, og det hele bliver udviklet til at blive sådan, så det i en sorteringsproces. Undervejs kan bare putte tingene i den rigtige kasse, så tager det ud. Der er projekter, vi er i gang med for øjeblikket, at se på lithium-ion-batterier. De skal genbruges, som de er i dag, så tager man hele pakken hjem, og så finder man ud af, at den her er kasseret i den her elbil, fordi den er kommet under et eller andet niveau. Det er sandsynligvis visse dele af batteriet, der er kommet ned. Resten fungerer fint, men man smider helt skidtet væk, eller skiller det af på at hive lithium ud, som er en hundredyr proces. Fordi man ikke får karakteriseret ordentligt. Så på den side der vil der komme masser af projekter, som kommer med nogle smarte ting. Det viser sig, at man kan faktisk bare lytte på, hvad der sker, når man lader op og af på sådan en batteri, og så finde ud af, hvad der egentlig foregår derinde. Så der er masser af gode muligheder. Ja. Hvor lang tid går det så, inden vi skal af med alle vores sorteringsskraldespande igen, når vi bare har en, og så bliver det sorteret? Ja, det er jo et godt argument, altså, fordi det er da meget irriterende, og man står, man er usikker på, hvad er det nu for noget, og skal det nu vaskes og være helt ren? Altså, nu viste jeg den med en laser, hvor vi laver et plasma. Jamen, jeg kan da bare bruge den første puls til at blaste tingene væk, så skidt være med, hvad der sidder på overfladen, så er jeg inde, hvor jeg er fat i grundsubstansen. Hvad er det her for noget? Så det vil garanteret komme. De der processer sidder allerede i dag nogle steder på meget store anlæg, hvor man prøver på at køre den. Men hvor lokalt kan det så blive? Jamen, det, altså, min drøm var jo, om man kunne lave et eller andet, der kan stå på bordet ved siden af her. Så en lille virksomhed eller en lille organisation kunne egentlig have deres egen sortering, som ikke skulle være alt for pokkerstyr og ikke alt for kompliceret. Så det vil gøre, at man skulle slippe af med de der, som vi går og falder over, som det er også her hos os, med de der spande, der står alle vejene.
Så vi skal have det fra det niveau, hvor vi er helt ude på gangene, eller på stederne i virksomheden, hvor der er noget, der bare kan smides sammen, og det kan sorteres, til meget store anlæg, som står på vores forbrændingsanlæg og sådan nogle steder herude. So, I have slightly changed my intro because I was supposed to be at the end. So the idea was that first you see a lot of technologies and I would now lift you to a very different level, which is the organizational level or even the level of the value chain, because this is what the research that both Brian and I are doing is mostly interested in. So Brian sometimes says our lab is the real world, so it's out the industry. So we have less to show and tell you. Well, we have a lot to tell you, but we have less to show you because it's a lot about the systems. So what we are interested in is how can we actually enable that an organization manages the sustainable transition, because it's easy to set great goals for energy efficiency or for use of recycled plastics, which is our interest. And how can we actually operationalize it? Because it's not just the individual technical solutions, the one great idea that will solve it all for us, but it's actually a whole system change around it. And this is kind of our key insight, not only from work with sustainable transformation, but also digital transformations. It's how can we think about it as a system, a complex system, where maybe the solution is somewhere differently than where the problem is. So I wanted to illustrate it a little bit through the case of recycled plastics. As Brenna said, this is our core topic, and everybody currently agrees working with recycled plastics is better than working with fossil plastics, so it's a great idea, we should have that. A lot of companies have now their own goals, there's legislation about using recycled plastics, but once you move away from this big strategic goals, the operationalization introduces a lot of novel problems. So we did quite a lot of the legwork of going around, talking with manufacturers, finding out what are actually their challenges. And depending on whether you ask somebody in production or in sales or in procurement, you get a lot of different problems. So like 99 problem doesn't even start to capture it. So it's issues from the supply is just not there, or if it's there, it comes in variable qualities, in variable quantities. It's maybe sometimes too expensive, so there's a lot of variability in the price. Then if we move to production, the material creates problems in the process. It clogs up filters and extruders. The production parameters need to be different. Or if you talk with sales, they will say, well, our customers might think it's inferior quality. They might not buy it. They have not checked that assumption, but they might think it. Or it could even be issues related to standards or legal requirements, so that you're not complying with the standard if you use recycled plastics, and thereby your legal team says, well, this puts up all new issues of liability, so let's not do that. And there's kind of two ways to go about that. We have the one group of companies that says, well, we wait until there's a solution. And sure, that's nice, but that means that probably you will be very late in the whole game, or there might never be an actual solution. So especially for recycled plastics, there's still for a lot of companies the hope that eventually the big ones, BASF, SABIC, Borealis, they will deliver a polymer that's recycled and just as good as the virgin one, which is not the case. So what we see, what actually works with those companies that have been more forward stepping, is that they took a more systemic look. So they looked into not only what is the problem, but also where is the best place in their system of processes, of ways how they organize, how they relate with their partners, the customers, to solve the problem. And so the solutions might then be that we see entirely new partnerships emerging. So from something as odd as a furniture producer that partners up with a contact lens producer because they create waste that is really usable for them. The creation of new take-back systems where you have an entirely new way of relating to your customers, of getting material back from them. But also looking into changes to your product design, to your production technology, that makes you able to deal with these problems on the supply side that are there, that will not be solved in the next 5 years, probably not in the next 10 years. So you have to kind of find out smart solutions somewhere down in the process. So kind of the key insights that we find is it's leaning back and waiting until some smart guys at university will come with the right technology or polymer producer will deliver the right material will not help you. It's actually the systemic view, and we are very much interested in finding out how can we help
companies look through the systems, look into the aspects of how they manage their supply, how they relate to the customers, what options they have in their production technology, the way to relating with the customers, to then finding these right places for solutions that might be very much remote from the actual problem. So yeah, that's kind of the key message of the research that we're doing. Technical solutions are great, and we love that we have all these nerds around us. I'm a chemist myself, so I love what they're doing. But to actually solve the problem, you need to kind of take a bigger perspective from above and see where is actually the best place to solve that, and how can we get people to talk differently to each other in organizations. So we've been preaching break down silos in organizations for, 30 years? It's been always around. But the only way to make sustainability in manufacturing work is by breaking down the silos, because we have to actually find out how are others doing their processes and where is a good place to find solutions. So that's our interest. Yeah? You want to add to but that? I guess also it will require us to change some of our systems, like, for example, material requirement planning, a really old discipline. But if we're looking at recycled content, then the preconditions for planning with the MRP is going to change quite radically, and will basically mean that we will have to look at the planning exercise in a new light. So maybe you can say a few words about So MRP, material requirements planning, is basically how to figure out when to order what in which quantity. And when we now work with recycled plastics, there are a lot of new variabilities in there on the one side, as I said, on the supply side, but also there's quite a lot of stuff happening on the production side. So you can somehow create robustness against these variabilities on the supply side with changing the way how you produce, so that you might have flexible recipes for depending on how much recycled material you have available. But that means that all our old ways of setting up MRP in our ERP systems, in SAP, whatever, that they suddenly need new underlying models or need new input data. And that's also something that, together with a colleague, we're currently looking at. And I think these systems is one thing, but what we also see is a change in role understanding. So I think one of the most interesting insights from talking with polymer producers is that they have noticed that the people that talk to them, to their salespeople, are changing. Before, it used to be procurement. Suddenly, it's the brand managers that are actually talking with the suppliers of the polymer. So there's a lot of changes in the systems, not just in the technical systems, but also in the systems, how we organize, how we understand roles, how we work together. Så velkommen til Exoskelet laboratoriet. Og jeg skal lige, det allerførste, der skal ske, det er, at jeg skal bruge en frivillig. Er der nogen, der tør melde sig? Uden at jeg har fået at vide, hvad det handler om. Det må gerne gå lidt stærkt. Ja, det er godt. Så vi starter med at, vi starter lige med at give dig det her på. Så lidt. Ja, kan du se. Det er en rygsæk, sådan set. Det er sådan set en rygsæk. Ja. Sådan der. Du har prøvet at noget på før. Ja, den egentlig gang. Ja. Så den ryger udenom der, ja. Så skal vi lige have, så skal vi lige have den her. Spændt her om brystet. Og det gør vi på den der måde, og så skal du have armene i dem her, og så skal vi lige passe på, at de ikke hamrer dig ind under hagen, mens vi gør det. Det lyder sikkert. Det håber jeg, det er. Så vi gør lige sådan der. Og så gør vi sådan der. Det kan justeres på alle mulige måder, ikke også? Men det første, man sådan kan spørge sig selv, nu handler det her, det handler om bæredygtig produktion. Hvad hulen har det her med bæredygtig produktion at gøre? Og det skal man forstå på den måde, at der indgår forskellige ressourcer i det, vi laver. Og nu har I sikkert snakket om, eller det hørte jo tidligere, vi snakkede om stål og aluminium og sådan noget. Men de mennesker, der indgår i produktionen, det er også ressourcer. Og hvis man har en produktion, der forbruger mennesker, så er den på samme måde som andre produktioner, som forbruger materialer og energi og sådan noget, så er den ikke bæredygtig. Og det er jo blevet pinefuldt tydeligt her på det seneste, hvor vi er gået fra en situation i løbet af de seneste 10-20 år, hvor vi havde masser af menneskelige ressourcer, til at pludselig har vi ingen menneskelige ressourcer. Alle mangler arbejdskraft, og det bliver kun værre i fremtiden. Selvom vi forsøger at automatisere os ud af alt muligt,
så kommer vi til at mangle menneskelige ressourcer i fremtiden, og det bliver et bæredygtighedsproblem. Og det har noget med demografien at gøre, fordi at vi skal til at være færre mennesker på jorden, og der kommer en lang periode, hvor at det kommer til at blive et problem, det her. Og derfor så er man nødt til at se på nogle teknologier, som både kan frigøre menneskelige ressourcer, men også nogen, der kan stille flere menneskelige ressourcer til rådighed. Og det er det, det handler om inde i det her laboratorium. Og derfor så har vi en forskningsaktivitet, som handler om exoskeletter. Og det, som du har fået på herover, det er sådan et exoskelet, som man kan købe. Det er tilgængeligt på markedet, og det her exoskelet, vi ser her, det indeholder bare nogle, i anførselstegn, bare nogle fjedre. Og hvis man sådan skal løfte noget, du kan måske prøve at strække armene lidt frem, og sådan, så kan du faktisk stå sådan der i lang tid, formodentlig uden at blive træt. Så I kan forestille jer, at hvis man står og arbejder med et eller andet her foran kroppen, og man gør det hele dagen, så kunne det godt være, at man bliver ret træt af det, men så kan sådan noget her, det kan faktisk hjælpe ret meget. Men det er jo, det har ikke nogen motorer, det har ikke nogen batterier, det har ikke nogen styringer. Det er begrænset af det, som man kan gøre med fjederkræfter. Og man kan godt gøre noget i nogle arbejdssituationer. Lad os sige, at det var en, der stod og monterede gipsplader i byggeriet for eksempel, så kunne det godt være meget godt det her, ikke? Men der er masser af andre situationer, hvor det her det ikke er tilstrækkeligt. Og det er der, hvor forskningen kommer ind i billedet, fordi lige så snart, at det, man kan gøre med at oplagre energi midlertidigt i fjedre, det ikke er tilstrækkeligt længere, så er man nødt til at skal have motorer med, og så bliver alting meget, meget mere kompliceret. Men perspektivet bliver også bare meget, meget, meget større. Og jeg er sikker på, at I alle sammen har set Hollywood-film og sådan noget, hvor vi har sådan noget Robocop-agtige folk, der render rundt med kæmpemæssige exoskeletter og kan løfte biler og smide dem langt væk og sådan noget, ikke? Og det er jo ikke lige, det er jo ikke lige der, vi er. Der er alle mulige tekniske årsager til, at det er fuldstændig umuligt at gøre i dag. Og det var måske heller ikke det mest konstruktive, man kunne finde på at gøre med dem sådan i en bæredygtighedsmæssig sammenhæng. Men der er rigtig, rigtig mange andre problemer, man kan adressere ved hjælp af aktive exoskeletter. Og det er noget af det, den forskning, der foregår herinde. Og I kan se nogle af eksemplerne, kan I se herovre. Det exoskelet, vi har her, det er sådan set identisk med det, vi har derovre. Men her er vi begyndt at bygge ting på, så I kan se, at der er noget nyt her med en motor og sådan nogle ting, som koblet sammen med noget styring og noget energiforsyning, og meget, meget vigtigt, en måde for systemet at gætte sig til, hvad det er, den menneskelige bruger har tænkt sig at gøre ved hjælp af det her. Det er næsten den sværeste opgave i forbindelse med exoskeletter. Det er det, man kalder intent detection. Altså det, at man skal exoskelettet skal finde ud af, hvad det er, mennesket har tænkt sig at gøre. Men kan man løse de her problemer, så kan man faktisk ved hjælp af de her aktive exoskeletter, som altså mest er på forskningsniveau i øjeblikket, så kan man faktisk rehabilitere folk, som ellers har funktionsnedsættelser, og man kan, hvad kan man sige, gøre folk i stand til at gøre ting, som de ellers ikke ville kunne gøre. Så det er noget til armene, det her. Herovre, der ser vi jo et tilsvarende eksempel til benene. Og det, der kan I se, det, nu begynder det sådan at blive en lille smule stort, og en lille smule klodset, og I kan også godt se, at der er ledninger her, som gør, at han løber ikke særlig langt væk, ham her. Men det er klart, at alt det der, det skal jo på et eller andet tidspunkt, så skal det jo integreres i exoskelettet. Og så kan det være, at hvis man for eksempel ikke er i stand til at gå, at så kan man få, fordi man måske har en rygmarvsskade, eller man har haft et slagtilfælde, eller sådan noget, så kan man få sådan noget som det her på, og så er man faktisk igen i stand til at være mobil. Herinde der foregår, altså hvis I sådan kigger omkring, så kan I se, at det er jo sådan en virkelig forskningsmaskinrum, det her, ikke? Og der foregår forskning inden for alle mulige grene af det her. Så der er både systemrettet forskning, altså sådan noget, der handler om at få alt det her op at køre, og få det til at spille sammen, og få det til at fungere, og få det testet af, og det skal være sikkert, og det skal virke i samarbejde med mennesker. Der foregår også forskning i, hvordan mennesker, altså hvordan accepterer mennesker exoskeletterne ude på arbejdspladserne, og sådan noget, sådan de lidt mere bløde dele af det. Og så helt ned til det helt hårde, altså sådan noget som det led, der sidder her, hvor i der er indbygget noget motor og noget fjeder og sådan noget. Alt det der, det skal jo opfindes forfra, det eksisterer ikke i dag. Og det må ikke veje noget, og det må ikke fylde noget, og det skal være kompatibelt med menneskekroppen, og der er masser og masser af ting,
som man er nødt til at tage højde for. Og alt det der, det foregår faktisk inde i det her lille laboratorium, som en aktivitet i udviklingen af exoskeletter. Ja, er der nogen spørgsmål? Hvor langt er man for, at sådan noget der, det kan komme på markedet? Altså, nu har man den der, som er der i dag. Hvornår ser vi det her? Altså, der findes systemer som det her på markedet til rehabilitering. Men det man kan spørge om, det er, hvad er så markedet? Og der er det sådan, at de her systemer, de er meget, meget kostbare i dag. Og de er heller ikke særlig mobile. Altså, det er ikke noget, man kan bruge sådan i sin dagligdag. Så der, hvor den her type teknologi er i dag, det er, hvad kan man sige, til det er på hospitaler, genoptræningsklinikker. Altså sådan nogle steder, hvor man for eksempel kommer ind, hvis man har haft et slagtilfælde, og man meget hurtigt skal genoptrænes, så kan sådan nogle systemer her, de kan hjælpe. Og så har man måske et eller to systemer, som man så bruger på en masse forskellige patienter. Men det er ikke i dag på det niveau, hvor man ligesom kan få det med hjem, og så kan det hjælpe en i dagligdagen. Det er også stadigvæk meget klodset og meget dyrt, og batterierne er tunge, og der er masse udfordringer i det her. Men altså, 10 år fra nu, så tror jeg, vi begynder at være der. Jamen, så tror jeg jo egentlig, vi er ved at være ved enden for vores labtur her. Og til det online-publikum, der er, jamen, så er arrangementet slut for nu. Jeg kan varmt anbefale jer at gå ind og kigge på ATV's univers, som er blevet lavet omkring bæredygtig produktion. Så man kan søge på ATV og fremtidens bæredygtige produktion. Så ligger vores forskellige rapporter, og der ligger podcasts derinde, som bestemt er værd at tage et kig på, hvor der er rigtig mange gode historier også fra industrien om, hvordan man egentlig har grebet den her problemstilling an. Så der vil egentlig bare tilbage og sige tak for nu. Og så til jer, der er fysisk, jamen så byder vi på lidt snacks og lidt drikkevarer herinde ved siden af. Og der er I meget velkommen til at blive og fortsætte diskussionen. Ja, det er godt. Ja, men tak til jer online.